Den er virkelig grim. Vi skal bevise følgende, at sinus til A er lige med A over C, som også er modstående katete over hypotenusen. At cosinus til A er lige med B over C, eller hoslæbende katete over hypotenusen. Og til sidst, at tangens til A er lige med A over B, eller modstående katete over hoslæbende katete. Ikke modstående? Jo, modstående. For at bevise sætningen har vi tegnet to retvinklede trekanter, hvor den ene er en standardtrekant med hypotenusen 1, eller lille c, 1. De to trekanter er ensvinklede. Og for at bevise sætningen, skal vi finde ud af, hvad skalafaktoren er, eller k. Og det vil sige, k er lige med c over 1 som er lige med c. Ja. Så for at komme over til den store trekant, skal man gange med c. For at bevise A, skal vi gange sinus til vinkel A med k. Så det vil sige, at A er lige med sinus til vinkel A gange c. Og ved B skal vi gange, for at finde B, skal vi gange cosinus til vinkel A med k, som bliver B lige med cosinus til vinkel A gange c. Og for at bevise sætningen, skal vi sige A lige med sinus til vinkel A gange C. Og for at finde sinus til A, dividerer vi A med C. Og vi gør det samme med B, bare med cosinus i stedet for. For at finde tangens til vinkel A, skal vi have sinus til vinkel A over cosinus til vinkel A, som også er tangens til A lige med A over C over B over C. Vi ganger både den øverste bryg og den nederste bryg, eller bryggen i tælleren og bryggen i nævneren med C, og på den måde udgår C, så det ender med at hedde A over B. Så tangens til A er lige med A over B.